og der er mål. Strålende spil, mesterligt behandlet, dyr på bolden. Danmark foran 1-0. Og fuldt fortjent, sådan som det danske hold her i de sidste 10 minutter. Der er Dyrborg igen. Og værsgo, Danmark foran 2-0. Ja, han dækker sit bold strålende. Ja, og fin aflevering. Det er godt det der til Søndergaard. Til Laudrup. Til Dyrborg. Ligger dejligt langt fremme. Færander. Der, nu skal vi bare se. Ja, der er mål nu. Ja, det er glimrende gjort. Sådan spiller man fodbold. Ja, det er strålende det der. Og så forbi ham, ned til baglinjen. Og så er der hovedstød. Ja, og der er Dyrborgs fjerde mål. Søndergaard. Ja, afleveringen med det samme til Laudrup, der. Og så går vi lidt forbi. Og Dyrborg. Og Dyrborg sit femte mål.